Hej, jeg er Joe. Hvad så? Joey! Hej, Joey! Joey! Joey, Joey! Hvor blev Joe Joe af? Kuk, kuk! Kuk, kuk! Hej! Hej! Hvor blev Joe Joe af? Joe Joe! Kuk, kuk! Hvad siger du? Går det sikkert? Nå? Hvor vil Jojo af? Hvor vil Jojo af? Jojo! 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 Kukuk! Kukuk! Hey! Hvor kan Bob have sat Jojo hen? Der var han! Jojo! Kukuk! Jojo. Jojo. Hej hej. Hej hej. Kom så, de fjols. Hej. Hej hej. Hej hej.